siger, at der skal være en højst nattergal fuld i min store rige. En nattergal. Hvorfor har man ikke fortalt mig om den? Nattergal, skal det være en fugl? Ja, læs her. Der findes en fugl i den kejserlige have, der kaldes en nattergal. Deres højde, den er aldrig blevet præsenteret her. Nej, den er aldrig blevet præsenteret. Hvor den her, eller hvor den her ikke? Jeg skal søge den, jeg skal finde det. Her får du godt næste op. Deres højde. Hvor har de gjort en nattergal? Nattergalen. Nattergalen, den er uden et problem. Jeg fortsat med hoppet, og den får fuld af opmærksomhed på dette fænomen. Jeg fornemmer, at hoppet allerede har taget nogle forestillinger om nattergal. På den ene side, ja. På den anden side, nej. Hvad mener du med det? Vi spørger om nattergalen. Det ville være lidt tidligt at påstå, at jeg kender den, men også usandt at sige, at jeg ikke kender den. Herr Topfristen, hvordan skal jeg reagere, når min egen top ikke engang ved, hvad der sker i mit rige? En forfatter i Japan kender vores nattergal, men vores egen top kender den ikke. Skandale! Du er jo klog, mandfast. Du ved så meget. Svar mig, kender du nattergal? Det spørgsmål kan ikke svares. Spørgsmålet er så enkelt, at selv du må kunne besvare det. Kender du den nattergal? Det er svært at sige, hvor nattergal vi hører til. Måske er det en fælde til Buddha i religiøse poste, eller måske har han noget at gøre med havkøsene. Hold op med dit religiøse vores! Forsvind! Denne bog har den almægtige japanske kejser sendt mig. Den kan kun være sand. Jeg vil høre den nattergal. Den skal være her i aften. Hvis den ikke er her, vil I alle messeres kejserlige arbejde. Jamen, deres højde skal ikke træde, hvad der skrives. Det kan være det pure opspil. Noget, der kaldes den sorte kunst. Den sorte kunst? Røv! I vil alle messeres kejserlige arbejde. Den kender jeg godt. Jeg ved, hvor den bor. Hjælp os, Kokkeby, fortæl. Ja, nattergalen. Sikkert en kan synge. Når jeg besøger min mor, hører jeg tit nattergalen synge i skoven. Jeg får helt tøj i øjnene. Det føles som om, at min mor hun kysser mig. Lille kokkepige. Jeg skal skaffe en fast ansættelse i køkkenet og lov til at se kejseren spise, hvis hun kan føre os til nattergal. Ja, hjælp os. Hvor Mava kan ikke tåle alt det dumme. Jeg skal nok se vej. Den skal søges, den skal findes, den er vigtig at forgætte. Den skal komme her og synge, den skal dronning og betale. Dronning og betale, dronning og betale,
Tak, lille nattergal. Vi har fundet nattergalen og var straks og bliver så glad. Vi er rigeligt belønnet, hvis vi får lidt aftensmad. Får lidt aftensmad, får lidt aftensmad. Får lidt dejlig lunken aftensmad. Deres højhed. Jeg har fremskaffet nattergalen, og den vil nu stykke for det. Jeg mener, hvor har jeg været ensom? Mit porcelænslot kører mig. Mine konkubiner kører mig. Alting kører mig. Men nu bliver det anderledes. Nu, hvor jeg har fundet dig, min nattergal. Din sang er fuld af glæde og sjæl. Jeg vil belønne dig med min guldtøffel og natterhed i min kæde. Men kan jeg ikke være så tung i teklasser? Det er ikke dumt. Det er en belønning. Jamen, kæden vil jo stramme om halsen, så den ikke kan svinge. Hvis du ikke tager imod den kejserlige belønning, vil blive meget prikket. Det er sagt, så jeg tårer i dine øjne. Det er belønningen. En kejsers tårer har en fag under. Jeg forstår ikke. Afslår du min belønning? Det er første gang, jeg oplever det. Der holder jeg meget af. Hent nattergalen skal bakke. Du skal glæde dig til at se dit bolig. Ikke engang kejserens guldbassin var så fint. Her er dit guldbord, nattergal. Jamen, hvad med skovene? Nattergalen er vant til at leve i skoven. Hvis den absolut skal have så værsgo. Du lader gøre ham plante en herinde. Jamen, nattergalen er vant til at flyve. Pjat. Det er godt med dig, lille ven. Du skal få fast plads i køkkenet. Mange tak, herr ceremonimester. Det har altid været mit højeste ønske. Men I må ikke lukke nattergalen inde. Det er godt med dig, lille ven. Og så skynd dig, det er travlt. Som du nu har fundet fuglen, vil du også
Men det er så rart, som at vi har samlet os. Det er godt at blive passet på. Nattergal, jeg længtes efter at høre dig synge. Din sang bliver mig tårer i øjnene. Ikke er sår, men er glade. Syng nu for mig, ellers begynder jeg at høre dig. Deres sendebud er kejseren af Japan. Vil deres højde modtage en sendebud? Det er som kommer. Hans hjerte er en stor kejser, og alle ved døde. Vil deres højde modtage en gave af kejseren af Japan? Sig til sendebuddet, at det var en ære at modtage en gave fra vor ven kejseren af Japan. Ikke nødvendigvis er ægte. Ja, man ser endda. Se, det er ægte kunst. Men hvis den gave fra den store japanske kejser Soraboros nattergal. Det vil ikke ske, deres højhed. Vores nattergal er alt for naturlig. Syng for mig. Ja, det siger, sig, har sin egen melodi. Det synger kun for dig. Når du hører sig, lyder det som poesi. Jeg synger helt præcis for dig i timevis. Det er hvad jeg kan lide. Hvad skal jeg mere sige? Lad os nu høre jer synge sammen. Har sin egen melodi. Det synger kun for dig.
den ikke kommer. Syng, sagde jeg. Din kejser forfatter det. Stadig og fuld. Syng. Se dig på et kunstfuld. Hør, hvor den kan. Syng så, de var en artet fugl. Gør som min spillemester siger. Ja, syng, Ellers. Jamen, den kan da ikke synge i fangenskab, deres højhed. Den skal kunne flyve frit omkring. Tig stille. Har du taget mallet sted i virkelig? Han kan vælge at tage mallet af for sin kejser. Sikke tider, hvor driver vi den. Det er dig. Jeg er så glad af din nettergade. Du med din frihedssnak. Du må forlade det kejserlige pligt. Jeg skal give dig frihed. Og nettergaden må jeg foreslå dig så, at nettergaden forvises fra de kejserlige tro. Glemrende idé. For vi skal straffe fjerneste. Rundt om Lars ligger kun ør. Ingen træer, ikke engler, gang i min rust. Du vil ikke helt ud fuld i ør. Helt ud med grænsen. Afsted med dig. Men den bedste fugl har vi jo tilbage. Du skal belønnes med guld og edelstener, og jeg vil vise dig din ære, at du må sove på en silkefugl ved min venstre side.
tror, jeg dør. Søg kunstfuld. Jeg træner til køret af. Søg, så jeg kan blive rask igen. Det er altså rigtigt. Kejseren kan ikke engang styre mekanik. Det har jeg aldrig. Det var ikke min skyld. Jeg var tvunget til at og ja, hvor var det dog smukt. Syng kunstfuld. Syng dog. Jeg beder dig for sidste gang. En fyldersbrand. En kunstfuld styrakord. Jeg kunne ikke klare over det. Jeg troede, at det kun til nat, at jeg kunne leve evigt. Er det dig, kokopier? Hvad der skete med dine øjne? Rejsepakkerne stak øjnene ud på mig, da de opdagede, at jeg havde befriet Nattergale. Ja, det er min skyld. Men var altid befriet Nattergale? Var det ikke det, du sagde? Jo, den boede i skovene langt fra, og alle, der nåede glæder sig ved den sang. Den så ud godt. Vi er som kunstfuldt. Ja, den skulle også godt. Og jeg er en. Når du, så kom du. Det betyder, at jeg ikke har langt igen. Hvorfor har du taget min krone? Du har ikke brug for den mere, Gå din vej. Besøg mine fjender. og vær ganske rolig. Giv for en sammenskab. Mit arbejde er endnu ikke forbragt. Jeg vil leve. Hjælp! Jeg er ikke kun været ånd. Jeg har også gjort mig godt. Har jeg ikke ret? Og hvad med den lille pige? Ja. Det er min skyld, at den er blandt. Det var hende, jeg fandt Nattergale. Kan du huske det? Jeg vil gøre det godt igen. Hvor synger du smukt, Nattergale? Du ved, jeg beder dig. Så må du give mig kejserens krone. Din sang kommer til at længes efter min have. Til hvide roser, hyldetræerne og græsset. Det er så grønt, fordi det var en til deres tår. Tak. Tak. Du himmelske velsignede Gud. Dig har jeg jaget fra mit land og hjem. Og der har du stykket inderste hylder fra min seng. For døden fra mit hjerte. Hvorledes skal jeg denne gøre? Du har lønnet mig. Jeg har set tårer i dine øjne. Første gang jeg sang, det glemmer jeg aldrig. Men et må du love. Alt. Jeg beder dig, fortæl ingen, at du har en lille fugl, der skatter alt, så vil du gå dig ind i bladet. Det lover jeg. La
jeg har nogle mange film, ikke? Så er jeg ikke, når vi sender en god for. Ja, de er også lige op. Man må sige, man ikke så spids, men jeg kommer der. Ja, nemlig, der skal jeg. Det er godt.